snart ud og køre det, tror jeg, så kommer det. Afsted. Op til Tangi. Hvordan fanden kan du se noget af de her sidespejl normalt? Der er altså... Der er også gang i din bremse her, den er god. Kører vi lige forbi ham der. Yep, jeg skulle tage min Shell-kort med. Har du din med? Yep. Nej, jeg gør bare lige ved siden af. Hold her bagved. Sådan. Ja, det går hurtigt. Og de er nødt til, og de er bagud, så de er nødt til at arbejde på en lørdag, kan jeg se. Blinke. Ja tak. Hej. Altså, skulle vi køre igennem Skybar og så til Frederikslund Danmark, eller hvad? Det kan man jo sige godt. Så her skal jeg ikke engang røre den så meget, før den bare giver klik. Det er fedt. Der bliver ikke rigtig nogen gipper jo, så vi har ikke rigtig nogen gipper, så jeg ved ikke lige hvilken vej vi skal køre her. Men jo. Det kan man det. Alle veje fører til Rom, ikke? Det kan da godt være. Det kan da godt være, at vi skal det. At din brems, den er meget effektiv. Det... men... Jeg puster bare til den, så stopper motorcyklen bare. Nej, for helvede. Der skulle man lige trykke til. Eller når jeg siger til, så er det ikke sådan til. Det er bare sådan... mere. Hvad fanden sker der her? Det var helt godnat det her sted her. Det var eddermame bygge. Ny moderne hus. Ja. Jo. Hvorfor? For helvede. Nå. Ja. Hvad laver du? Det gør ikke så meget. Så skal vi bare den her vej. Kommer vi til rolleren, ikke? Ja. Det er flot det her sted, hva'? Ja, hvad for noget? Det... hvad mener du? Parkering og busstop og sådan noget. Så er der ligesom en vandrerute her, eller hvad? Og lille båd. Ja. Det kan man da sikkert. Havlaks. Er det ikke noget, der hedder det? Havlaks. Nå. Ja.
Jo, det er der. Det kan du have helt ret i, min ven. Ej, jeg aner ingenting. Vi sidder bare og sætter nakker ned og fatter ikke meter. Det er rigtigt. Ja.